Jeg har fået Bella og hendes 4 killinger i pleje. De blev dumpet på et internat, og dagen efter så hentede jeg dem, og nu har jeg dem her. Grunden til, at internaterne de bruger plejefamilier, det er fordi, at de vil rigtig gerne have killingerne og nogle gange også mødrene ud i nogle hjem, hvor de kan blive meget mere socialiseret, og de er meget mere ude i hænder. Jeg kan godt lide den del, at man hjælper til, at man ligesom er med til at gøre en forskel. Jeg fik dem jo, da de var 3-4 år gammel, så jeg fik dem ikke sådan helt fra, de var spæde af. Men jeg skal beholde dem, til de er 12 uger gammel. Og så bliver de afleveret tilbage til internatet, hvis de har plads på det tidspunkt i hvert fald, for de får rigtig mange killinger tilbage her over sommeren. Men de bliver afleveret tilbage, når de er 12 uger gammel, fordi så er de faktisk klar til at komme ud til nogle nye familier.